Nu inden filmen starter, så vil jeg lige informere om, at jeg får ikke nogen betaling fra Skill for at lave de her testfilm. Og jeg får heller ikke nogen instruktioner af Skill med, hvordan jeg skal lave filmene og hvad jeg skal teste på filmene. Og Skill får heller ikke mulighed for at se min film igennem, inden jeg lægger dem op her på YouTube. Så det, jeg ser på de her film, det er min helt egen mening og holdning om Skills produkter. Velkommen til Stens Kreative Værksted. Ja, i dag så skal vi simpelthen bare høvle derud af, fordi at i dag så skal vi kigge på sådan en fin elhøvl her fra Skill. Og som der stod lige før, så er det her jo den model, som hedder 1590 AA. Det er sådan en 230 volts fætter. Den har en motor på 710 watt, og så kan høvlejernene her kører med et omdrejningsantal på 16.000 omdrejninger i minuttet. Så der er det med fart på. Og den har en høvlebredde på 82 mm. Og så har den en falsedybde på 8 mm. Og det der med falsedybden, den vender jeg lige tilbage til lige om lidt. Så har den en vægt på 2,6 kg. Så det er lidt en tung maskine, men det plejer som regel også at hænge sammen med, at det måske er kameramme, hvis det vejer noget. Og nu ligger den her maskine sådan i den midterste kategori af Skills elværktøj, fordi de har sådan tre kategorier af noget af elværktøjet. De har også en høvl, som ligger i den lidt billigere udgave, som er sådan en rigtig hobbymodel. Og så har de sådan en som den her, som ligger i den midterste kategori, og så er der også nogen, som ligger en kategori højere. Så det her, det er sådan en, hvad man kan sige, en rigtig god gør det selv maskine, sådan lignende det bliver til en håndværkermodel. Og det burde så have passet sådan rigtig godt til sådan en som mig, fordi at, det simpelthen går at rode med her i værkstedet, det er jo sådan lidt ud over at være sådan gør det selv hobbyting. Og nu er der så også noget dejligt ekstra udstyr med til sådan fætter her, men først så skal vi lige kigge på selve maskinen, og sådan lige først når jeg får den i hånden her, så vejer den selvfølgelig noget. Og designmæssigt så er det sådan rimelig fint. En ting som der lige fanger mig som noget af det første, det er at jeg synes det her greb her oven på det her gummi her, det er som at det bider sådan lidt i håndfladen når man tager ved den, men det må så se når jeg sådan kommer til at bruge den lige om lidt, om at det så er bare noget jeg synes når jeg sidder nede her på stolen, eller om at det ændrer sig lidt når jeg kommer i gang med den. Men nu skal vi lige kigge på nogle af de funktioner der er på sådan en fætter her. Nu hvis vi starter herinde på, hvad jeg vil kalde forenden, så har vi jo sådan en dejlig knap her, eller håndtag, som jeg vil kalde det, hvor man kan stille sin spånddybde på. Og spånddybden, der er maksimal for den her høvl, det er 2 mm. Og så sidder der sådan et par skruer, fingerskruer i en hand på den her side, og så en på den anden side her. Og det er til at montere noget tilbehør med, men det vender vi lige tilbage til. Så hvis man går lidt længere hen, så sidder der sådan en fin knap her, som man kan dreje her, dyt, som bestemmer, hvilken side af de her rør, man gerne vil have sine spåner til at fisse ud af, når man bruger høvlen. Og det kan måske nogle gange være smart, man kan stille det fra den ene side til den anden. Så hvis vi går lidt længere hen her, så har vi jo grebet her, og så har vi en knap, som sidder her, og en knap, som sidder her indenunder. Og det er lavet sådan, at man skal trykke den her ind, inden at man kan trykke den ind her nedenunder. Og det er sådan en dejlig sikring at have, i hvert fald. Nu hvis man for eksempel har børn til at løbe rundt ude i sit værksted, og de får fat i sådan en fætter her, så er det svært for dem at betjene de her to ting på samme tid. Så det er sådan en rigtig god sikkerhedsting. Så hvis vi kigger her, nedenunder høvlen her, så har vi sådan en fætter, som sidder her i bagenden. Og det er sådan en fjederbelastet sag her, som gør, at nu når man løfter den fra sit emne og vil stille den på sit bord, så hopper den ud her. Så når man stiller den ned på sit bord, eller måske stiller den oven på det emne, man har høvlet på, så er der ingen fare for, at ens høvlejern, som sidder her, at de kommer til at beskadige enten ens arbejdsbord, eller også det emne, man går og ruder med. Og når man så kigger på de her høvlejern her, så er det eller vendbare høvlejern. Der sidder sådan tre møtrikker her, som man kan løsne.
og så kan man pille sit høvlejern ud og så binde det om. Og de høvlejern, som sidder i den her høvl, er lavet af sådan noget carbonstål. Og man kan så også godt få nogle høvlejern, der er lavet af HSS-stål. Og HSS-stål skulle kunne lave en lidt pænere overflade på det emne, man høvler. Men hagen ved det HSS-stål, det er så, at det holder ikke så længe som de her carbonstål. Og nu når vi så lige er i her høvlejerne her, med at man kan vinde dem, så sidder der sådan tre møtrikker her, som man skal løsne for at kan få den her fætter her ud. Og her om på den anden side af høvlen, der sidder der, hvad der måske er nogen, der synes ligner en knap, men det er sådan et lille bitte opbevaringsrum, hvor nøglen sidder, man skal bruge for at løsne de der bolde eller møtrikker, så man kan tage sin høvlejern ud. Og helt hen på forenden igen, så er der så sådan et V-spor her, som man kan bruge nu, hvis at, når man høvler sine emner, man godt lige vil kante dem af på hjørnerne. Og det kommer vi så også til at se lige om lidt. Og sådan lige umiddelbart, så synes jeg måske, at det her V-spor her, det er meget stort. Så jeg er spændt på at se, hvor kraftig en afrunding, eller kant man får høvlet af sit træ, når man bruger det her spor her. Det var sådan set et grove træk lige det. Og så skal vi kigge på det tilbehør, som er med til den her fine høvl her. Ja, som man kan se, så får man tre stykker tilbehør med til den her høvl. Man får for det første den her støvpose, eller så kalder det måske for en spundpose, når det er en høvl, eftersom det er høvlespunder. Personligt så er jeg ikke sådan helt vild fan af de her spundposer. Specielt når det er en høvl, fordi at nu hvis man skal høvle en hel del træ, så vil sådan fedt at have blive fyldt sådan rimelig hurtigt. Men til testen, som jeg vil lave i dag, så vil jeg bruge den her, og så prøve at se, hvor lang tid det går, inden at den bliver fyldt, den her, og også, hvor god høvlen den er til at få spunderne til at fise ind i den her pose, i stedet for at flyve ud alle mulige andre steder. Noget andet, som er med, det er så sådan en lille fætter som den her, som man skal bruge, når man skal lave false høvling. Og det er jo det, som den her går ud på, og det er så også det, som det her parallelslag går ud på. Parallelanslag hedder det. Og det kan jo så monteres på den her fine høvl her. Og det gør man så ved, at man løsner de her to fingerskruer, som sidder her. Og dem skal man så have helt af. Og nu vil jeg så anbefale, at nu når man ikke bruger det der tilbehør, at man så tager dem her af. Og så gemmer det med et sted sammen med sit tilbehør, fordi at sådan nogle fætter her, har jeg erfaring for. Det er næsten lige meget, hvor hårdt man spænder dem. Så på et eller andet tidspunkt, så går de løs, og så falder de af. Og man skal også passe lidt på med at spænde dem for hårdt, dem her, fordi her inde i maskinen her, der sidder der sådan et messinggevind her i det her hul her. Og der skal man ikke voldspænde det, fordi så ødelægger man det gevind. Nu har jeg på den her side her, hvor der er sådan en lille fin hak her, som man måske kan se. Og det er så den side, hvor at højdemåleren den skal sidde her. Så sætter man så sin fingerskrue i, og så spænder man den. Så kan man jo så justere den op og ned i højden. Og det er jo så der, hvor de 8 mm i faldesedybden kom fra. Fordi det er det maksimale, man kan høvle. Og det er jo så maskinens opbygning, som gør det, fordi at der ikke er plads til mere på den her side her. Man kan køre 8 mm. Og så om på den anden side her, så tager man så sit parallelanslag og sætter på her. Og så lige sådan spænder det fast med den der fingerskrue der. Men nu til at starte med, så vil jeg lige prøve at gøre klar til den første test. Fordi at, der vil jeg prøve at se, hvor god den her høvl den er til at suge spånerne op i den her støvpose her. Så kommer der lige et andet arbejdsbord. Ja. Og nu har jeg fundet mit første offer her, som er sådan en dejlig pind, som har været brugt til noget emballagefis. Og der er sådan en fals her i midten på. Og det, som jeg så vil gøre nu, det er, at jeg vil høvle den her ned, så den bliver helt plan. Og den er sådan lidt forskellig beskaffenhed, den her, for der er en stor knast lige her i midten her. Ja. Og det, som jeg nu vil gøre, det er, nu vil jeg så tage vores fine elhøvle der, og så sætte den på maksimal spon dybde på 2 mm, ja, ved at dreje på det her håndtag her. Og nu skal vi lige se, det var den anden vej. Sådan. Og så er vi simpelthen klar.
det er så derfor, at jeg ikke er helt vildt gode venner med de her poser her. Fordi som man kan se, så er der en hel del af de her høvlesbunder, som fiser ved siden af. Og nu vil jeg så sige, at posen faktisk allerede nu er helt fyldt op, så der ikke kan være mere i den. Som I kan se herovre til højre, så er jeg gjort klar til en ny test. Men lige inden jeg prøver det, så vil jeg lige tømme den der fætter der og åbne den, og så se, hvor nemt det er at få spånderne ud af. Fordi nu havde jeg jo håbet på, at jeg kunne undgå alt det her griseri på mit bord her, fordi at jeg synes, det er rigtig træls med alle de her høvlespunder her over det hele. Men jeg var så godt forberedt på, at det ville ske. Men nu kan det jo være, at nu hvis man... er den ikke til at få af, den her nu? Den er faktisk ikke sådan helt vildt nem at få af. Hvorfor er du ikke nem at få af? Der kom den. Så man måske kan se... Kan I se det? Herinde i, der sidder der faktisk nogle høvlespunder fast hernede. Kan det nemt komme ud, eller hvad? Det kan de faktisk ikke. Okay. Nå, det var lige meget. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan tømme den her. Og der er sådan en fin lynlås i enden her, som man bare skal lyne op. Og det, som jeg godt kunne tænke mig med sådan en pose, det var, at lynlåsen havde gået måske hele vejen herhen, og så et stykke ned på siden, så man kunne åbne den helt. Fordi så er det måske lidt nemmere at få det her ud. Nu er det ikke så bøvlet alligevel. Fordi at... Man kan jo sige, at måske kunne det være, at det ikke sviner så meget. Nu hvis man høvler på sådan en bred flade, så man kan sige, at hele bredden af høvlen arbejder i træet. Og det er så det, at vi skal prøve nu. Så nu skal jeg lige have samlet det her skidt her, og så have de høvlespunder pillet ud, som sidder fast herinde i. Så er vi klar igen. Og som jeg gjorde lige før, så vil jeg stadigvæk beholde indstillingen på høvlen med maksimal spånddybde, og så vil vi se, hvad der så sker her. Nu er det måske svært at se her, men nu er jeg ikke sådan helt vild imponeret over den finish, som høvlen her den laver. Nu vil jeg lige sætte op til et andet forsøg, fordi nu har jeg lige høvlet den her ekstra kant af, som vi har her. Og så lad os så prøve at skrue ned for spånddybden, som vi kun tager en halv millimeter næste gang. Så er vi klar igen, og jeg har fået tømt min spåndpose her, og fået det pillet ud, som sad fast herinde i igen. Så nu gør vi lige et forsøg mere, med kun en halv millimeter. Det var så meget bedre. Nu er det lige meget stort at komme på linsen af kameraet. Nu har vi faktisk en rigtig fin, glat overflade her. Nu har jeg lige pillet støvposen af høvlen, og nu er der så ikke ret meget i den, fordi vi selvfølgelig tog meget mindre den her gang. Men stadigvæk, så er der noget, som sætter sig fast derinde i det rør, helt herovre bagved, som ikke vil ud derfra. På en måde, så indtil videre, så vil jeg sige, at jeg er ikke imponeret af det med den der støvpuster, men jeg var godt forberedt på det, at den ikke ville få ret mange af de der spåner i den der pose der. Men man kan sige, at selvom den sviner lidt med det, så den måde, som jeg har stillet op på med, at jeg har støvposen, når jeg står bag ved hullet på venstre side af den, så det resterende, som den ikke får ind i posen, det lægger sig så ud på mit bord her. Nu ligger der sådan en ordentlig bunke her, fordi jeg har tømt posen ud her på bordet, men det lægger sig herover i stedet for, at de fiser ned på gulvet, fordi det er faktisk ikke sådan helt vildt meget, at jeg har fået ned på gulvet her. Der ligger sådan noget hø herhenne, så det snyder lidt. Men det er ikke ret meget, der kommer ned på gulvet af det. Og nu tror jeg da, at det næste, vi skal prøve,
lige her og lege med det der parallelt anslag, og så prøve at se, om vi kan høvle sådan en sjov falsefætter på min store pind af. Så har jeg fundet mit tilbehør her til høvlen, og nu vil jeg så starte med, tror jeg, at sætte det her parallelt anslag på siden herover. Nu skal jeg have fundet et eller andet til at kunne lægge ned under høvlen, så det er nemmere at styre det her, men I kan godt se, hvad jeg laver alligevel. Fordi at, det er jo på en måde, kan man sige, ikke så svært. Det er bare lige, hvis man skal få den her til at tage fat i det gevind her. Og så bare spænde den her fløjmøtryk her. Eller bold, hvad man synes, det er sjovt at kalde den. Og nu skal jeg så have justeret på den her lidt senere, fordi at jeg er blevet enig med mig selv om, at jeg vil prøve at forsøge at tage sådan cirka halvdelen af min testpind derinde, og så høvle væk. Og der kan man så stille bredden på, hvordan man skal høvle på den her. Hvis man løsner den her, så kan man trække den her ud og ind. Og på en måde, så kunne jeg godt tænke mig, der måske var lavet en ekstra mulighed med den her fætter her. Fordi at nu, selvom den ikke går ned og rammer vores høvlejern her, så kan jeg ikke lide, når sådan noget metal, det sidder så tæt på sådan noget der, også når det kører så hurtigt, som det gør. Jeg kunne godt tænke mig, at der måske har været en mulighed mere på de her lange huller, der sidder her, så der har været en her i midten, for det skulle bare have flyttet den lidt, så man kunne komme fri af de der høvlejern der. Og nu kan jeg ikke huske, om jeg sagde det lige før, men en anden ting, som jeg også godt kunne tænke mig, det er, at man har ikke mulighed for at vende den her, og så sætte den over på den anden side af høvlen, eftersom at det ser lidt anderledes ud herovre. Det kunne jeg også godt tænke mig, at man kunne det, og det ville sådan set bare have været, at man have lavet det her beslag om, som nu gemmer sig under skruen her, så det har passet til den der fætter her, hvor vi har den der lille tab, som sidder der. Men sådan er det så ikke lavet. Og nu er jeg så også blevet enig med mig selv om, at jeg vil lave en indstilling på min høvl, sådan at jeg laver det maksimale af, hvad høvlene kan klare med at lave sådan en fals her. Det vil så sige de der 8 mm. Og nu når man får den her fætter her spændt ned her, nu er det nok svært for mig at fange det her på kameraet. Så herude på siden her, så er der sådan en fin lineal fætter, så man kan se, hvor man er henne. Og så er der sådan en lille mærke, så man kan se, hvor man er henne. Men for at tage maksimal spånddybde med den her, så skal man sådan set bare have den her så langt ned, at den flugter med kanten af maskinen her. Fordi så kan den ikke komme længere ned. Nu har jeg så igen fået tømt min pose og fået indstillet min høvl. Og nu tror jeg, at jeg vil til den her test prøve og sætte min spånddybde på 1 mm. Det vil så sige, at jeg burde sådan set at skulle køre 8 ture her frem og tilbage. Nu vil vi se, hvor lang tid det går, inden at den her pose her, den bliver helt fyldt. Og nu er jeg spændt på at se, hvor nemt jeg har ved at styre det her med det her sjove land her. Eller parallel anslag, som det hedder. Så lige i første hug, så var det ikke helt dårligt. Der er stadigvæk lidt plads i vores pose her. Vi tager lige en tur mere eller to. Så tror jeg, det er tid til, vi skal tømme igen. Nu har jeg lige snydt lidt, og stået og kørt nogle ture her frem og tilbage. Og selvom jeg nu satte spånddybden op til, at den skulle tage 1 mm, så får vi faktisk stadigvæk en rimelig fin overflade her. Så nu tror jeg måske, at jeg kun lige mangler 2 ture tilbage, eller sådan noget, så burde vi jo ved at være nede i den dybde, som det passer med de 8 mm. Nu må det være ved at være tæt på.
Vi tager lige en tjekker. Vi er faktisk længere nede. Vi er faktisk nede på 9 mm nu, så er den sikker. Men nu gav jeg den også alt i den kunne, så den kan måske godt gå lidt længere ned. Nu kommer det også an på, hvordan jeg holder den her. Men vi er lige ved at være der nu. Ja, sidste tur. Og det ser faktisk ikke helt tosset ud det her. Den kan faktisk godt gå ned på 10 mm. Ja. Det her, det synes jeg faktisk ikke er helt tosset det her. Nu kommer der så også ind på, som jeg sagde lige før, hvordan jeg holder høvlen. Fordi nu er det første gang, at jeg bruger den her. Så det skal måske lige have lidt ind i hænderne. Men nu kan det være sjovt lige at prøve at tage en stor vinkel lige og holde på, for at se, hvor lige at jeg har været heldig at få det her. Det er faktisk ikke helt tosset det her. Lige her hen i enden, der passer det ikke helt, men det passer også meget godt med, at jeg stod sådan lige og mugge med at få den på plads med min parallelanslag her til at lige at kunne starte med her. Men resten af vejen hen her, der passer det faktisk rigtig godt. Nu er jeg lige i gang med at rydde op efter mit griseri her på bordet. Og så vendte jeg lige høvlen om, og så kommer jeg til at se det her. Og det kan man så se, det er så hagen ved, at spånerne fiser rundt omkring, i stedet for at komme ind i den der støvpose, det er, at det kan blive suget ind i motoren. Ja. Nu nærmer vi os slutningen af testen. Fordi nu har jeg lige pillet mit parallelanslag af her. Fordi nu vil jeg lige prøve at køre på sådan en kant her, med at køre med det der V-spor, som vi har her. Og nu har jeg sat min spånddybde til 0. Og så nu lad os se, hvor meget den tager. Fordi jeg tror faktisk, efter min mening, at den tager en hel del. Og nu er det så svært at se sådan lige på millimeter, meget den tager. Måske fik jeg også den holdt lidt skæv, fordi at den tager faktisk et pænt stykke her. Og det er så her, jeg godt kunne tænke mig, at det her V-spor ikke har været så dybt, fordi så vil det ikke tage så meget. Men nu igen, som regel, når jeg laver sådan nogle ting her, jeg tager gammel at have sådan en kant her. Normalt så plejer jeg at lave runde kanter, men nu hvis jeg også vil have sådan en fin kant her, så plejer jeg at gøre det med en overfræser i stedet for. Ja, fordi der har meget større mulighed for at kunne stille det sådan helt 100 lige præcis, men bare kun lige ved sådan en fin lille bitte kant af. Så kom hyggebordet frem igen, og det betyder så, at Skilde Testcenter snart lukker for i dag. Men nu er der så lige nævne en ting, fordi at nu skal man også tænke på nogle gange, hvad beskaffenheden på ens træ er. Og den første, som jeg brugte her, det er sådan et træ, som er meget løs i det. Der er mega langt imellem årene på det. Så det kan også godt være svært måske at opnå et fint resultat med sådan noget. Hvorimod den store bjælke her, hvad man skal kalde den, som jeg brugte her sidst, det er noget træ af en meget bedre kvalitet, og der lavede den faktisk en rigtig fint arbejde der. Nu har jeg så, for sjov skyld, i flere tider med min skydelærer, tjekket målet her. Og det er meget tæt på, at vi har sådan en fas her, en fals på 10 mm. Og jeg er lidt vild med den her parallelanslag af det her sjov her, fordi at det giver mig nogle muligheder for at lave noget spændende på et andet tidspunkt, for jeg har faktisk i lang tid overvejet måske, sådan for sjov skyld, selv at prøve at lave et vindue. Ja. Og så er det lige præcis anvendeligt med at kan høvle sådan nogle falser her, i stedet for at stå og lege med en overfræs og alt muligt andet fis. Så det kunne måske blive rigtig sjovt. Sådan afslutningsvis, så mangler vi jo noget af det vigtigste. Men en anden ting, som jeg lige vil sige, det er, at nu her om nogle dage, så fortsætter jeg lige testen lidt med det her, fordi at en af de ting, som også står beskrevet i tekniske data med den her høvl, det er, at man har mulighed for at kunne tilslutte en standard støvsuger på den. Og
Jeg vil så ikke tilslutte en standard støvsuger. Jeg har sådan en hjemmelavet sponsuraggregat til sådan en værkstedsstøvsuger. Og det vil jeg prøve at koble på den her, og så tage den her støvpose her, som jeg ikke er rigtig gode venner med, og så smide den væk, og så koble en støvsuger på den, og så se, hvordan at det så virker det her, fordi så kan man blive fri for, håber jeg, alle de her spåner her. Og det, som jeg så vil gøre klar til, der, det er, at så vil jeg tage maskinen og gøre den helt ren, få alt det her støv ud af motoren og alt muligt andet, så den måske næsten kommer til at se helt ny ud igen. Fordi jeg har en hel del brædder, som jeg skal høvle. Det er godt nogle kort brædder, men der kan jeg sådan rigtig få den til at arbejde, den her. Og det, jeg sagde i starten med, at jeg synes, at det her i greb her, virkede sådan lidt underligt, når man havde ved det. Det synes jeg ikke rigtig, man lægger mærke til, når man bruger den. Men nu er det også meget kort tid at bruge den i dag. Når jeg skal til at lave det her en i dagen, så bliver det meget længere tid, at komme til at stå og rode med det her. Sådan helt afslutningsvis, så synes jeg faktisk, det er en fin maskine, den her. Ja. Det var sådan en, jeg godt selv kunne finde på at købe, tror jeg. Nu har jeg selv sådan en ellehjul her, som jeg kan sammenligne lidt med, som er en hel del billigere end den her fætter her. Og som jeg plejer at sige, hvad koster den så sådan sjovere her? Og lige nu, inde på HMW Tradings webshop, der kan man få sådan en fætter her for 559 kroner. Og det synes jeg ikke er helt tosset. Men nu findes den her så også i en anden version, hvor det ikke er en 230 volts. Der er det sådan en 20 volts akkufætter i stedet for. Og det kunne måske være sjovt for nogen at have sådan en i stedet for. Jeg kan så godt lide ved en ellehjul, at nu har jeg aldrig nogensinde prøvet at have sådan en akkufætter med det. Altså når den køber 230 volt, så løber den aldrig tør for strøm, kan man sige. Og nu når at jeg altid bruger sådan en ellehjul, så plejer jeg altid at have den der støvsugerslange koblet på. Så jeg har altid et eller andet, der skal stå og slås med, men der er noget i vejen. For man kan sige, at hvis det bare var lidt, man skulle høvle, og man brugte sin spåndpose her, og så man havde sådan en akkuversion, så havde man så lidt mere frie tøjler, så man fri for at stå og rode med flængerkabel og alt muligt andet, så kunne det blive meget nemmere. Og den, som meget ligner den her i en akkuversion, den har modelbetegnelsen 3980. Og lige nu er den på tilbud. Jeg mener, det var hele januar måned. Peter han sagde, at den er på tilbud til 999 kroner. Der er så bare en ting, der er lidt anderledes ved akkuversionen end den her. Som gør, at jeg nok vil vælge 230 volts versionen. Det er simpelthen meget det her at sige, hvor hårdt man belaster maskinen. Fordi at akkuversionen har kun et omdrejningsantal på 14.000 omdrejninger i minuttet. Hvor den her den har på 16.000. Så kunne jeg selv finde på at købe sådan en her? Det kunne jeg faktisk godt, ja. Og det var det for en af. Ja, et skill bonusklip, ja. Nu hvis der er nogen af jer, som tænker over, hvad for en maskine jeg måske skal teste næste gang, ja. Den næste maskine, som jeg kommer til at teste, det bliver en håndrundsav. Ja. Og nu er filmen slut. Og I godt, dem nå lidt langt i det.